minut efter første fløjt er det Martin Johansen, der first timer en typisk Michael Manneke forlængelse i nettet. Og ikke underligt, at Troels Rasmussen ser overrasket ud. Det var sikkert ikke den start på kampen, han havde forestillet sig i omklædningsrummet et par minutter tidligere. Jørgen Ulbjerg fanger riposten fra Jan Halvor Halvorsen, og han går selv. Læg mærke til Jørgen Ulbjergs geniale træk, der totalt overrumpler AGF's Martin Nielsen. Men sådan en kold afvaskning kan jo af og til virke stimulerende. Et minut senere kommer AGF i hvert fald på tavlen, godt hjulpet af FCK's målmand Palle Petersen. Kampen er endnu ikke rundet det første kvarter. De Tøfting lægger ind over. Og der står lige vores Claus Thomsen, som udligner til 2-2 med skinnebenet, ser det ud til. Et minut senere, AGF mister bolden på midten af banen, og så følger et eksempel på, hvorfor FC København er Superligaens tophold. Hurtigt og lynende effektivt kontraspil. Michael Johansen bringer gæsterne foran med 3-2. Michael. Martin. Michael. Martin. 4-2. Stillingen ved pausen. ...9.600 tilfredse tilskuere var vidne til en af de mest spændende og seværdige kampe på Aarhus Stadion i nyere tid. Og det fortsatte i starten af anden halvleg. Den er kun 2 minutter gammel her, hvor AGF er i angreb. Bolden havner hos Torben Christensen, der med sit andet mål elegant reducerer til 3-4. Vi er stadig i anden halvlegs første minutter. Igen skal vi se en opvisning af de to Johansen-brødre. Martin til Michael. Og hvad nu? Ja, denne gang dømmer Arne Hansen straffe, selvom det ser noget mere tvivlsomt ud, end det var tilfældet i første halvleg. Prøv at selv at se. Straffe til FCK, og Lars Højer øger til 5-3. FCK TV bliver præsenteret af Unibet, officiel bettingpartner hos Byens Hold.